skal jeg fortælle dig om Jørgen. Jørgen var en temmelig artig dreng, men han plagede alle med sin spørgen. Fra han vågnede til han gik i seng. Far og mor de blev så trætte af det. Han spurgte op med noget bære pjat. Tid han spurgte bare for at drille. Hvorfor, hvorfor dit og hvorfor dat? Hvorfor har en buko ingen vinger? Hvorfor siger den mu og ikke hvor? Hvorfor sidder neglen på min finger? Hvis den sad på næsen, var det sjov. Hvorfor sidder øjet ikke i nakken? Hvorfor er jeg ikke blevet en kat? Hvorfor kan min støvle ikke snakke? Hvorfor, hvorfor dit og hvorfor dat? Men en dag blev det hans far alt, alt for meget. Jørgen blev smæk, og Jørgen blev lagt i seng. Og nu lå han der igen og spurgte, næsten som en helt fornuftig dreng. Hvorfor fik jeg ingen pandekager? Hvorfor må jeg ikke lege mere? Hvorfor har jeg dog så ondt i numsen? Jeg skal aldrig spørge.